Da jeg gik i folkeskolen, der blev jeg kaldt fæsser eller nørd. Mest af alt fæsser, fordi det var trods alt først lidt senere, at nørd kom på banen. Jeg havde helt klart nogle interesser, der var anderledes end mine klassekammeraters. Jeg interesserede mig for computer, og nu skal vi huske på, at det her det er tilbage i start 80'erne. Der var computer altså ikke noget, som alle enhver havde. Det var først, jeg skulle sige, da vi kom op i en 4. og 5. klasse, så begyndte Commodore 64 at være noget, som nogen snakkede om, og så var det på et niveau, hvor man brugte den til at sidde og spille på. Og ikke som jeg gjorde, hvor jeg sad og også programmerede sådan noget. Jeg spillede også, det skal jeg så også sige, men jeg brugte også tid på at programmere og sidde og finde ud af, om man kunne lave sådan nogle grafiske ting på den og sådan noget. Så altså, jeg var helt klart klassens mobbeoffer. Jeg var fæsser og nørd, og det rakte helt ind til, ja, til og med min gymnasietid. Og det var først, da jeg kom på HTX, at det faktisk stoppede, fordi der kom jeg pludselig i en klasse, hvor at alle andre, der var der, var i samme båd som mig. Det alle sammen var nørder og fæsser, om man vil. Det var folk, der interesserede sig for elektronik og computer og sådan noget, så det var ikke et ord, man brugte om hinanden, hverken nørd eller fæsser. Men jeg kan jo så se nu, dengang, der var jeg rigtig ked af at blive kaldt det. Ja, det gik mig faktisk rigtig, rigtig meget på, at blive kaldt fæsser og nørd. Men det skægge er jo, at tingene har ændret sig. Dengang, der, hvis man var en af dem, der spillede fodbold, eller kørte på knallert eller sådan noget, eller stod nede ved rygeskuret med de andre, så var man sgu en til seje. Især i hvert fald den klasse, jeg gik i, der var det fodbold. Der var man sgu en cool dreng, hvis man spillede fodbold, se med pigernes øjne. Den drejning, gudskelov, er sket til fordel, eller der er sket en drejning til fordel for andre mednørder af de yngre generationer siden mig. I dag, der er det min oplevelse, at nørder, dem der roder med computer og kan finde ud af at kode ting og bygge apps og alt muligt, de er i relativt høj kurs. Tøserne kan godt se, at der godt kan være lidt fremtid i dem også. Nok takket være Mark Zuckerberg og company, så er det hot at være nørd. Men det var det eddermame ikke, dengang jeg gik i folkeskolen. Der var det et meget stort minus. Men jeg kan jo se, at det er jo noget, på trods af, at det virkelig gik mig på og igennem folkeskolen. Da jeg gik ud og startede min første virksomhed som 18-årig, der hjalp det mig at være nørd og fæsser. Og det har det hjulpet mig med resten af vejen gennem min karriere. Jeg vil sige, at hvis jeg ikke havde været det, hvis jeg ikke havde været en nørd og en fæsser, jamen altså, så havde jeg ikke kunne lave de ting, som jeg gør i dag. Det havde i hvert fald kostet mange flere penge at opbygge de virksomheder, som jeg har haft igennem tiden. Bare sådan en virksomhed som MediaMouse har jo tonsvis af IT. En del af det er så nok også lidt højere niveau, for ikke sige meget højere niveau, end man måske ellers ville have haft en virksomhed af den her art. Men det skyldes jo så min baggrund netop som nørd, men også, at jeg har arbejdet med IT i rigtig mange år. Så altså, for eksempel nu sidder jeg med en af vores bogholders computer, som bare besluttede sig for, at det bare skulle lægge sig ned. Den har indkørt Windows 8.1. Det var en af dem, vi som eksperiment prøvede at opgradere til Windows 10, fordi vi tænkte, okay, hvis det giver nogle problemer, så er det trods alt ikke en grafisk arbejdsstation, eller sådan noget, det går ud over. Det er en computer, der er relativt let at reinstallere. Og så begyndte den altså at give problemer, efter vi opgraderede den til Windows 10. Og jeg har flamet Microsoft med, hvad jeg synes om deres Windows 10 er det kræftet med noget lort og alt muligt andet. Og den blev mere og mere ustabil. En ting er, at det der med de der force updates, som bare kommer på en gang imellem, som gør, at nu synes computeren bare, at den skal bruge rigtig mange CPU-ressourcer på at stå og installere en lorte update, midt imens hun sidder og arbejder. Men noget andet er, at den her maskine bare begyndte at blive mere og mere underlig og frøs, og så skulle den genstartes og sådan noget, og jeg blamede Microsoft rigtig hårdt for det. Indtil det så faktisk viser sig, at den her computer er ikke mere end et lille år gammel. Det er faktisk harddisk,
der er defekt. Det er den, der laver nogle mærkelige ting ind imellem og fryser. Og jeg fandt egentlig ud af det ved, at nu går jeg rigtig nørdet mode, men jeg fandt egentlig ud af det ved, at nogle af de der gange, hvor hun har genstartet den, jamen så er den egentlig bare startet op i BIOS'en, og så har den stået og vist, at den ikke kunne finde disk. Efter en genstart igen, jamen så startede den og fungerede fint. Og når den så crashede og sådan noget, jamen så igen efter et par genstart, jamen så begyndte den igen i BIOS, at dukke op i BIOS'en, som om den ikke havde nogen disk. Og igen efter en genstart, jamen så startede den fint op. Så da jeg ligesom fandt ud af, at det egentlig var det, der foregik, jamen så var det jo hurtigt at lægge to og to sammen og tænke, at må jeg hellere putte en ny disk i bæstet. Så jeg skal lige have klonet den gamle disk, fordi den virker jo på en eller anden måde. Så forhåbentlig kan jeg få klonet den nu, og så få lagt den over på en ny disk, og så er hun flyvende igen. Men nu blev jeg nørdet. Pointen ved det her var, at det har jo haft en rigtig stor fordel for mig at vide en hel masse omkring IT, og kunne lave rigtig mange af de her ting selv. For eksempel det her med den her computer. Jamen altså, alternativet ville være, at den skulle til reparation. Det skulle vi så, nu kunne det så være under garanti, men igen, hele den der udredningsfase med, om det var Windows 10, der gjorde det, eller ej, eller om det var disken og sådan noget, det kunne nok have taget lidt tid, så det ville nok have kostet nogle penge. Men værst af alt, det var, at lige pludselig var der en computer, der skulle undværes. Og når det er noget så simpelt som det her i min verden, jamen, så kan jeg bare fikse det. Og det tager et par timer at klone den disk, og så er den forhåbentlig op at køre igen. Og det samme også, hvis det viser sig, at den er helt død, jamen, så kan jeg også reinstallere softwaren, og så er det det. Og det har jeg gjort så mange gange, sådan noget, så det kan jeg på rygmarven. Altså, jeg vil næsten sige, at jeg kunne gøre det med bind for øjnene. Jeg ved, hvad jeg skal trykke på. Så altså, jeg tager det stille og roligt, men jeg kan godt se, hvis jeg nu ikke var IT-kyndig på den her måde, så havde det kostet mig en frygtelig masse tid, og med stor sandsynlighed også nogle penge. Og vi har en meget stor IT-installation i Media Mouse. Altså, alting er jo styret af computer i en eller anden grad. Så vi har frygtelig mange arbejdsstationer, vi har rigtig mange server og alt muligt blandet sammen. Og hvis det setup var noget, jeg skulle have betalt mig til 100% og få lavet af andre, så var vi aldrig nogensinde nået dertil. Altså, det havde kostet os så frygtelig mange penge. Altså, selvfølgelig har det kostet os en hel masse i software og i hardware og licenser af forskellige arter og sådan noget. Det har det, og det har også kostet mig noget tid. Men igen, kvæg jeg også er nørdet, så synes jeg faktisk også til en vis grad, at det er interessant og sjovt at rode med. Jeg synes, det er interessant at være med på frontlinjen stadigvæk af, hvad der rører sig i markedet. Men igen, hvis jeg ikke havde haft den interesse og den viden, og var skruet sådan sammen op i hovedet, på trods af alt det mobberi, jeg var igennem i folkeskolen, jamen altså, så havde jeg måske skulle betale mig fra en hel del af de her installationer, plus også, at vi slet ikke har haft det super avancerede setup, som vi har i dag, som aflaster os rigtig meget, som hjælper os rigtig meget, som gør os rigtig effektive i vores dagligdag, hele vores workflow og sådan noget. Så det er helt klart en fordel for mig, at jeg har den her nørdede baggrund. Selvom det ikke virkede sådan, da jeg gik i folkeskolen for, 25 plus, det må være mere nu, 26-27 år siden, der virkede det sgu ikke som om, at det havde nogen som helst fordel. Jeg forbandede det nærmest lidt med, at jeg havde den interesse, jeg havde. Men omvendt, når jeg så prøvede at rode med de andres interesse, som fodbold og sådan noget, så fejlede jeg big time. Og så faldt jeg selv tilbage til, at jamen, jeg var en nørd, og sådan var det bare, selvom jeg var lidt trist over det. Men i dag, der er jeg glad for det. Jeg er stolt af det. Også at jeg holdt ud og holdt ved det, og stadig rode med min interesse. Selvom at der var nogle andre, der mente, at det var en dårlig idé. Det har sgu sin fordel i dag. Og især, som jeg også sagde før, så er jeg faktisk rigtig glad for, at det er helt klart accepteret i dag at være nørdet. Og ovenkøbet for mange, både karrieremæssigt, men sgu også set på kæresteforhold lignende. Der er det faktisk et plus. Der er en stor fordel for jer, nørder, fæssere, der sidder derude. Tak for, at du kiggede med. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for, at du kiggede med.